der har vi oplevet i dag? Vi har også købt chokolade. Og det smager det rimeligt. Ja, vi har simpelthen taget bussen til Vacnera. Vi har simpelthen været Bikini Water Slide. Bikini Water Slide. Så vi har shorts og bare mave inden over skitøj. Så skulle vi have kørt den over hen. Og på nettet er der stået åben hele dagen. Så kommer vi herop, og så er det lukket, fordi at, det har simpelthen været lortevejr. Nå. Og det har det været hele dagen. Men det siger, vi skulle bare kigge på nettet. Ja. Så det er nord. Det brænder. Det brænder i en nødskab.